for dagen. Værsgo. Ja. Skal de hæve eller så lidt? Jeg skal, ja, det skal eller rejse. Jeg skal, ja, jeg skal hæve det billede. Ja, de kunne vel ikke komme igen senere på ugen? Fordi at vi er simpelthen løbet tør i øjeblikket. Der har været frygtelig mange udlån på det sidste. Ferien og sådan. Ja. Eller også så, hvis hvor mange penge er 2500? 2500, de skulle ja. Være sat ind op på en sagfører op på ja. Stokmark. Ja, vi er simpelthen, det er meget lavvand lige i øjeblikket på grund af ferien og det hele. Nå. Så hvis de kunne tage ja. 500 nu og resten på tirsdag eventuelt. Ja, det kunne jeg godt. Så vente en uge med resten. Ja. Ja. Hele dag. Ja. Meget glad for. Ja. Okay, så kan okay, det sådan helt udgå? Ja, det bliver lidt tør nogle gange. Nå. Det er klart, men det er dyrt at være rig i dag. Ja, det må jeg også sige. Ja. Jeg prøver ikke at skrive noget her. Hvad er det? Hvad er det? Det var da utroligt. Hvad er det? Hvor har du fået dem fra? Det ligner meget pige. Godt, men det er ikke rigtigt. Den er helt skæv, det her. Jamen, prøv at se en gang. Kan du se det? Det var da utroligt. Det var da helt utroligt. Ja, det er det, der skal gå sådan en tråd på skråt ind over den anden ja. Her, hvis der slet ikke var nogen af det. Ja, det var da helt utroligt. Jeg har oplevet to, der var ved siden. Det var da helt utroligt. Nej. De blev hentet dem ned i en bank. Var det nogen, der skulle sætte ind dem? Ja. Det var en mening. Hvad er det for en bank, du har fået dem i? Jamen, jeg har ikke fået dem. Jeg har fået med nogle... Hvad er der vejen med dem, siger du? Jamen, det er jo ikke, det er jo ikke 100 kroner sædler. Jeg ved ikke. Det er ikke nogen matadorpenge, eller hvad? Jamen, siger du, laver du sjov med mig eller sådan noget? Nej. Jeg troede, det var en vittighed. Bestemt ikke. Der er nogen, jeg har fået. Jeg har fået, jeg har solgt. Hvor har du fået dem fra? Eller hvem har givet dig dem? Det er nogle mennesker. Jeg ved da godt, hvem det er. Jeg ved da godt, hvem der har givet mig dem. Nå, men det må være en vittighed. Det må være skjult kamera eller et eller andet, det ved jeg ikke. Jamen, vil du godt vise mig en 100-kroneseddel, så ja, jeg ved slet ikke, hvad jeg det er ikke en 100-kroneseddel, det her. Det er noget helt andet, det her. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det her. Hvad er det her? Er det en check? Nej, nu skal du... Det er skjult kamera, der står kamera derovre. Altså, det er...